Et praktisk værktøj til problemløsning er træen. Træen er et rigtig godt værktøj, fordi det ikke kræver, at man har en hel masse erfaring på forhånd, hvor man har arbejdet struktureret med problemløsning. Det er et rigtig godt værktøj, når man ikke nødvendigvis kender årsagen til problemstillingen, og hvor man skal gøre et grundigt arbejde. Det, der er godt ved den, er, at den guider en automatisk fra nogle symptomer, nogle problemer, og ned igennem en beskrivelse af, hvordan den nuværende situation er, hvordan den ønskede fremtidige situation er, hvem er involveret i processen, hvad er årsagerne til det, og dermed hvad er det for nogle løsninger, der kan implementeres effektivt. Og fordi at der er den her naturlige fremgang i de her forskellige trin, man går igennem i træen, så bliver man automatisk guidet fra symptomet og problemet og ned til en løsning og et potentiale til at slutte med. Så det kan varmt anbefales, og det er et eksempel på en bedste praksis, man arbejder med på tværs af mange forskellige industrier.